Godt så. Når vi trækker den der bison-ting ind, her, så kommer der to clips og to fejl, og det er de her thumbnail-filer, det gider den ikke. Det her det er jo et hyggeligt lille projekt. Vi har en forgrunds-ting med sådan en bison, som der er en, der leger med en pind. Nu siger jeg, hvad laver han der? Ja. Hvad var det? Var den der? Ja. Og så har vi et baggrundsklip, som ser sådan her ud. Der sker ikke en hel masse, kan I godt se. Der er måske lidt grain, der lige lever lidt. Men vi går også ud fra, at det her klip det er steady. Så det her det er jo sådan lidt samme historie, som det vi havde den anden dag. At man har optaget noget på en baggrund, og så har man en masse ting rundt om, som man ikke skal bruge. Så lad os starte med at lave en keylight på den her. Bing, siger vi så. Og så skal jeg selvfølgelig klikke på den her keycolor, screen color. Control shift går jeg lige ind og vælger noget farve her. Og så der var den. Og så trykker jeg på den der igen. Og vi kan lige prøve at kigge på alfaen og så se, at der er nu meget grain i den stadigvæk. Så vi kan gå ind og justere lidt på vores screen gain. Eller vi kan også justere lidt på den her clip black. Sådan noget den stil der. Det er vist fint. A igen. Sådan. Så har vi det her. Og hvis I ligesom mig bliver træt af at have den her hængende, så kan man trykke control clip herude i siden. Når man har deaktiveret den her op, så gør den faktisk ikke noget. Nå. Den her vil vi så gerne have klistret ind over vores baggrund. Og det gør vi med en merge node. M. Og den over på der. Og så vil vi gerne have gjort den lidt mindre. Træk lige den der op. Vælger keylight noten, trykker på T for transform. Boop. Og så kan man jo skalere den mindre. Det her det er hvor jeg flytter den. Det her det er hvor jeg skalerer den. Sådan der, så kan vi sige at den måske skal stå. Den må godt fylde lidt mere. Sådan der. Og så skal vi jo have den til at, vi skal i hvert fald klippe det alt det her udenom af. Og det kan I muligvis også huske. Vælger mit baggrundsklip. Lige kigger på det. Tryk på 1. Vælger en draw roto. Og så tegner jeg lige en, der kan vi lige tjekke klippet. Hvad er det vi skal passe på? Det er den der stock der, vi helst skal undgå. Så hvis jeg går til sidste frame, og så tegner jeg lige rundt om her. Og så vil jeg lige lave et lille trick hernede ved benene. Så vil jeg lige lave sådan en, hvor jeg lige tegner lidt op og ned her. Jeg laver lidt zigzag. Ja, det kommer vi lige tilbage til, hvorfor det er det, jeg gør. Sådan der. Så lidt ud igen. Sådan der. Og sådan der. Men lad os se. Hvis vi spiller baglæns her, om der er noget tidspunkt, hvor vi kommer i problemer, er der stikker den næsen ud, så må vi lige trække den ud på plads. Og så går vi lidt længere tilbage. Og se, den der hvide stok der, den skal vi i hvert fald ikke have med. Så skal vi lige have den her ind. Og den keyframer automatisk her, så vi kan se, den animerer helt af sig selv. Det er det, man kalder roto. Og sidde sådan og tegne ting ud på den måde her. Det var vist det. Går vi over vores keylight, bingeling. Og så sætter vi den her inside mask til normal, sådan. Og så prøver vi at kigge på vores merge nu. Og hvad gik der galt der? Det er fordi min roto node ikke er koblet. Jeg kan lige trække den ind her, så den highlighter. Bing! Så er alt godt igen. Så lukker jeg lige ned for alle de her ting over til højre. Og så kan I se, så har jeg en bison-okse, der står herude i græsset. Og kigger sig lidt omkring. Det er smukt. Og hvis man så var lidt til det her, så kunne man jo faktisk gøre sådan, at man kunne tage en transform mere her. Koble på den keylight her. Og så tage en merge mere. Sådan der. Og så hvis I lige dobbeltklikker på den. Hvor blev den af? Hvorfor fik jeg ikke en transform ting op? Det er fordi jeg ikke kigger på den der.
Den sidder der. Sådan der. Ser I, det her det er jo lidt interessant, at jeg lige pludselig får noget, der ser mærkeligt ud. Og grunden til det er, det vi arbejder på baggrund af, det er min baggrund. Hvis I lige kigger på den, så kan I se, den er i 720x486. Det man også kalder National Television Standard Committee, NTSC. Men, hvis jeg lige kører min mus ned over mit Node Graph her og trykker S, så kan I se, at mit projekt er indstillet til at køre i 2K Super 35 Full Aperture. Det er jo ikke helt det samme. Så hvis jeg går herind, og så vælger jeg NTSC her, ding, i stedet for, så kører mit projekt NTSC. Og så tror jeg, alt det her det giver meget mere mening lige pludselig. Sådan der. Den sidder stadigvæk deroppe af en eller anden årsag. Meget sært. Nå. Skidt nu være med det. Det kan være, den blev forvirret, fordi jeg gjorde det forkert første gang. Sådan der, så står der en bison okse mere der. Sådan der. Kør den ned. Den står lidt mere i forgrunden, den her. Så de er så enige om, de skal kigge til højre her. Hvad siger de? Så det er, det er den første øvelse her, der går ud på at lave bruto og hvad det hedder, lægge det hen over en baggrund.